Rasmus Knudsen, tillykke med kampen og med sejren i aften. Var det en hård kamp? Ja, det var meget hårdt. Men det var dejligt at komme tilbage igen. Og ja, få noget istid igen, og det er dejligt. Det var en god retur fra weekendens nedtur, kan man kalde det? Ja, det var en meget skidt weekend, vi havde her. Så jeg tror, alle er godt tilfredse med at være tilbage igen. Få en sejr. Jeg tror, det hele holdet har brug for, så det er dejligt. Og stemningen på holdet, hvordan fornemmer du den er? Du har ikke været så længe i omklædningsrummet efter kampen nu, men du må alligevel have en følelse. Jamen, den er selvfølgelig rigtig god. Der var lige lidt der efter Rødovre-kampen, at to nederlag, det ikke er okay, så man mister modet lidt. Men jeg synes, efter i dag og før kampen, der har det været helt i top, så jamen, der er god stemning på holdet. Og du har fået en ny placering. Tillykke med det. Er den permanent, og hvordan går det? Jamen, tak for det. Altså nej, der er ikke noget, jeg ved ikke rigtigt, hvad der lige er her. Jeg tror bare, han prøver at give mig en ny position og se, hvordan det går, så kan jeg være en all-round player, så ja. Yeah. Hvordan synes du selv, det går? Jamen, jeg synes faktisk, det var en god kamp i dag, og jeg synes også, det gik godt i weekenden som angriber, så ja, jeg arbejder bare hårdt for at få noget spilletid, om det er bak eller angriber, det er mig lige meget. Jeg skal bare have noget spilletid og arbejde hårdt. Men vil du satse på, at den her stilling bliver permanent, eller position bliver permanent, eller hvordan? Nej, det tror jeg ikke, jeg vil. Der er Marty derude, og der er Bjørn, så det er svært. Der er andre angriber, der også er ude, så jeg tager bare chancen, når den er der, så det er sjovt nok. Så har du tillagt dig overskæg. Hvorfor? Er det noget med Movember-kampagnen? Jamen, det er derfor. Vi har snakket om det på holdet, og været med til at støtte dem, og Jason, han går meget op i det og har spurgt, om vi er med på det, og det ser man ikke nej til. Og for uindvidet, der kan vi fortælle, at Movember-kampagnen, det er kampen mod prostatacancer. Ja. Tak for nu, og tillykke igen. Selv tak.